der, hvor jeg kom ud, og så der var så mange, så blev jeg sådan helt... der er mange, og skal jeg virkelig optræde for dem? Man kan også blive lidt sådan ekstra, nu skal jeg lande, fordi der var jo så mange mennesker, der lagde mærke til det, hvis ikke man gjorde. Jeg hedder Magnus, jeg er 11 år gammel, og i dag der skal jeg lave mit allerførste show sammen med Flying Super Kids. Flying Super Kids er en springforening med børn fra hele landet, hvor vi så tager rundt og optræder i Danmark. Herinde er så scenen. Altså nu der er det jo helt tomt, men der går ikke lang tid før, der bliver helt proppet. I dag der skal jeg så lave mit allerførste show. Jeg har trænet 5 år for at kunne nå så langt. Man bliver nok lidt ekstra presset, når der kommer så mange. Det, man sådan kan være nervøs for, det er, hvis man for eksempel glider, når man skal til at springe, eller laver en dans forkert. Det bliver lidt spændende. 1, 2, 3, og stop. 5, 6, kør nu. Når man så kommer derud lidt tidligere, så går man ind og træner lidt. For eksempel, hvis der er noget, man ikke lige nåede til træningerne. Eller hvis man er lidt usikker på nogle opstillinger. 5, 6, 7, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nu er der cirka 2 timer, inden showet begynder. Vi skal lige til at prøve lidt opstillinger og sådan lige springe lidt igennem. Min nervøsitet den begynder at stige lidt, og hvor spændt jeg nu er. Nogle gange så kan det også godt hjælpe lidt at træne lidt, fordi så tænker man på noget andet. Det gik faktisk fint nok til træning. Der var et par små fejl, men vi fik rettet dem, så det er fint. Det kunne blandt andet godt være det, jeg sådan var lidt bange for, der gik galt til show. Nu er det ved at være showtime, så vi skal lige ind og have os en lille middagslur. Man slapper sådan lidt af inden, for at ens hoved lige får en pause, inden man skal præstere så meget. Og det er så herinde i sovevognen, hvor der er 35 køjer, som vi så kan ligge og slappe af i. Nu hvor det er sådan, at ved at være en time til, at vi skal til show, så kan jeg godt mærke det lidt i maven, at det begynder at klippe. Mine damer og herrer, velkommen hos Flying Super Kids. Kom ud, og så der var så mange, så blev jeg sådan helt... der er mange, og skal jeg virkelig optræde for dem? Man kan også godt blive lidt sådan ekstra, nu skal jeg lande, fordi der var jo så mange mennesker, der lagde mærke til det, hvis ikke man gjorde. Når man så har lavet et spring, så tænker man, jeg skal tilbage og lave det næste. Det hele følelsen af det hele, det var vildt, men det gik heldigvis fint. Nu er det så mit første show, som jeg så lige har gennemført, og det føles rigtig godt. Men jeg glæder mig også til næste show.